Jeg hedder Peter Holm Madsen, 56 år og har mit eget tømmerfirma, Hønderup Tømmerforretning. I juni måned sidste år var jeg og en lærling ved at stille stillads rundt om et hus, da vi skulle lave nyt tag. Vi var stort set færdige med stilladset, manglede nogle småting, og så kommer jeg til at gå ud på en planke, som ikke er fastgjort helt. Og jeg vipper rundt og falder ned, cirka godt 3 meter, og lander vandret på en jernstang med ryggen, og derefter slår jeg åbenbart albuen ned i en stensætning eller et eller andet. I starten tror jeg kun, det er min ryg, der er galt med, men efterfølgende kan jeg mærke, at min arm gør meget ondt, og finder ud af, da jeg kommer på Odense sygehus, at albuen er brækket 2 steder, og min ryg har fået nogle fragmenter, som er brækket af. Jeg får armen lagt i gips, kommer hjem og skal holde den i ro. Ryggen kunne de ikke rigtig gøre noget ved, den skulle hele mere eller mindre af sig selv ved ro og genoptræning. Forsikringen ringer til mig efter et par dage og siger til mig, at jeg har mulighed for at få genoptræning på et privathospital. Og der tænker jeg, indlagt, hvad skal jeg der? For jeg har jo mit firma, jeg skal passe, og jeg har folk ansat, men jeg takker ja. Jeg er jo til lidt forundersøgelse, og de kan godt se, at de kan gøre noget for mig. Så kommer jeg ud og bliver indlagt med min taske, og så får jeg værelse, og så tænker jeg, nu skal man i gang med at genoptræne. Jeg er en person, der er gang i fra morgen til aften, og så kommer man ud og får at vide, at man skal sove til middag, og man skal komme helt ned i gear og kan tage imod den behandling, det giver. Og jeg tænker de første dage, hvad sker der her? Der sker jo ikke noget. Fordi jeg har jo købt træningstøj, vi skal i gang, tænkte jeg. Det var næsten lige det modsatte den første uge, eller sådan noget. Indtil de skal lære mig at kende, hvad der er sket med dig, og så begynder man at bygge på. Jeg kunne ikke rette min arm ud, den var jo sat i en 30-50 graders vinkel hele tiden opad, ligesom der, hvor gipsen er siddet. Og der var ikke nogen kræfter i den eller overhovedet, og det fik jeg jo så via Morten en masse øvelser til at få det i gang igen. Og det gjorde det ondt, men det gør sådan noget. Og man skal ikke bare tro, at det er noget, der kommer af sig selv. Det skal man skal lægge lidt sved og tårer i det må man sige, men også de der små øvelser, man får ved ergoterapeut, man tænker, det er da hat og briller, men det er det altså ikke. Det virker. Og det tror jeg, det er godt, man kommer igennem det, fordi det var aldrig noget, at man ville have gjort selv. Jeg har fået et exoskelet til min ryg, som jeg prøver på Sano. Det er sådan en, der, når du forarbejder dig og skal rejse dig op igen, så er der sådan nogle stiver, der hjælper dig med at rejse, så du ikke skal bruge dine lændemuskler så meget. Og man skal vende sig til at bruge det. Det er helt sikkert. Det er ikke bare lige at gøre det, men jeg tror, det kan hjælpe mig. Det er nok helt sikkert og klart, at jeg kommer ikke til at arbejde de der 37 timer plus fysisk mere. Jeg er opgjort lidt ældre, men det gav nok lige 5-10 år oven i hatten, at jeg faldt ned. Så jeg er nødt til at omstrukturere i firmaet og ansætte en mand mere, og så selv måske sige, at jeg kører ud og hjælper det ene sjak lidt om formiddagen, og så kan jeg køre over til det andet sjak og hjælpe dem om eftermiddagen. Så får jeg lidt slip i en bil og kan køre frem og tilbage, og så kan jeg køre hjem på mit kontor og lave tilbud om dagen i stedet for at gøre det om aftenen og i weekenderne. Men økonomisk bliver det jo et slag i firmaet, det må man ærligt indrømme, men der er ikke at gøre ved det. Som jeg hele tiden har sagt både til min kone og mine børn, jeg lever, det kan godt være anderledes. Mit ophold på Sano, det har betydet, at for det første, at min kone har fået ro over, at jeg fik lavet en ordentlig genoptræning. Og mit firma, at jeg kan fortsætte med det. Det var jo meget op at vende, hvad man skulle gøre, fordi hvis jeg ikke kunne arbejde, så når man ikke har et stort firma, så er det svært, når nerven er væk. Altså hvis jeg skulle sige noget til andre, og jeg var selv vidste intet om Sano. For det første så skal man give det chancen, og for det andet så skal man tage imod chancen.
Det hjælper ikke, at man bare kommer ud, fordi man tror, det er et ophold. Det er det ikke. Man skal virkelig være der og høre efter, hvad de dygtige mennesker siger. Så tag imod det. Giv det chancen. Så tror jeg, det vil hjælpe mange. Det er min mening om det.